Og han var fejlfri i ledetiden 61,49 sekunder. Og så får vi start nummer 33 for Danmark, Mathias Ørheden Johansen. Og han kommer her med hesten Tripoli. Og det var jo altså ham her, der var 10 år gammel, efter Tiziano med Pardino til morfar. Now in the arena, Mathias Ørheden Johansen from Denmark. Running number 35, please stand by. And 35 is Niall Tabo from Ireland. Nej, det gjorde jeg heller ikke, men det er nok meget godt. For vores sundhedssyn. Jeg burger og salater. Clear round for